lokale er gået i timer eller dagevis for at komme frem til den årlige sundhedsklinik her i den lille landsby Karikola midt i det bjergrige Nepal. Frivillige fra Nepal og resten af verden er rejst i flere dage for at komme frem. I de få dage, de er her, tilbyder de gratis undersøgelse og behandling. Her i Danmark er der altid adgang til læge eller sygehus, hvis man bliver syg eller kommer til skade. Jakob er på vej til lægen. Han røg ind i en voldsom tackling til fodbold på Old Boys-holdet, og det gjorde rigtig ondt i knæet. Faktisk har han så ondt, at han næsten ikke kan støtte på det. Så derfor er han på vej til sin lokalpraktiserende læge, der ligger 7 km væk. Men det er heldigvis hurtigt klaret i bil. Tilbage i Nepal i 2000 meters højde foregår al transport via vandrestier. Her er ingen veje og ingen biler. Bliver man syg eller kommer man ud for en ulykke, er der 1,5 dags vandring til nærmeste hospital. Og kan man ikke gå selv, må man bæres. Det er ekstremt strabadserende. Og når man frem, skal man huske at have penge med, for hospitalerne i Nepal er ikke gratis, som i Danmark. Tilbage i Danmark er Jakob nået frem til lægen. Lægen kigger på knæet, men mener ikke, at der er revet ledbånd over, eller at noget er brækket. Men for en sikkerheds skyld sender hun Jakob til en røntgenfotografering. Men du har nogen, der kan køre dig? Ja, jeg holder bil derude, så det er fint. Det er godt. Okay. På sundhedsklinikken har kvinden rigtig ondt. Hun faldt i går, mens hun arbejdede i marken. De kan desværre ikke hjælpe hende på klinikken. Brudet i underarmen er åbent og kræver en operation. Det kan de ikke tilbyde hende her. Hun kan få en støtte på armen, og så må hun selv finde til hospitalet mindst 1,5 dags vandring væk. Der er mange unge mødre i landsbyerne i området. Det er ikke usædvanligt, at børn under 15 gifter sig, og at piger er mødre til 3 som 19-årige. Når de bliver gift, stopper de i skolen og begynder voksenlivet. I skolen er der ikke noget, der hedder seksualundervisning, og det er heller ikke noget, man taler om. Mathilde har anderledes gode muligheder for selv at bestemme, hvornår hun vil have børn og hvor mange hun vil have. I Danmark er seksualundervisning obligatorisk i den danske folkeskole, og endnu et eksempel på, hvor vigtig uddannelse og oplysning er for at give mennesker et frit og værdigt liv. De frivillige holder afskedsfest, før de igen forlader Karikola. De håber at kunne komme tilbage næste år og give flere mennesker behandling og hjælp. Selvom alle arbejder gratis, koster det stadig mange penge at undersøge og behandle tusindvis af mennesker. Og de skal skaffes, hvis de lokale i Karikola og omegn i hvert fald 1 gang om året skal kunne blive undersøgt og modtage behandling. Den behandling, som vi i Danmark tager helt for givet.